I Thailand er der også mange, der har fået nok, både af militæret, der siden et militærkup i 2014 har styret landet, og af kongen, der hellere vil opholde sig på et luksushotel i Tyskland end i Thailand. Og derfor har der i flere uger dagligt været demonstrationer med flere tusinde mennesker. Ja, sådan her lød det for eksempel i går i Bangkok, hvor studenter gik i spidsen for mange tusind demonstranter. Mikkel Tofte Jørgensen, godmorgen og velkommen til. Ja, godmorgen. Du er Thailand-kender, du er forfatter til Turen går til Thailand, og så er du medejer af rejsebureauet WeTravel. Der har været protester i Thailand før, men hvor voldsom er dem, vi ser lige nu i forhold til tidligere? Det afhænger lidt af, hvordan man gør det op, fordi det, der er voldsomt lige nu, det er jo, at det er monarkiet, der er i fokus for de her protester. Men som du siger, der har været protester i Thailand før, og vi behøver jo egentlig ikke at spole så forfærdeligt mange år tilbage før, at man havde meget voldsomme protester i Bangkok. Men der var det internt mellem, kan man sige, politiske fraktioner. Og det, der er så skelsættende lige i øjeblikket, lige nu, det er, at thailandske unge kalder monarkiet ud i deres forsøg på at reformere samfundet. Ja, og Mikkel, jeg har næsten lyst til at spørge, hvordan de tør det, når nu man risikerer en ganske betydelig fængselsstraf, 15 år for majestætsfornærmelse? Ja, det er jo en af verdens strengeste majestætsfornærmelseslove, man har i Thailand, og den bliver brugt. Så man må et eller andet sted jo bare konstatere, at sandsynligvis er det fordi, nok er nok. Altså, det er virkelig svært at svare på, men på den anden side, så må man også bare sige, at den her konge, den nuværende konge, som har været der siden 2016, har bare aldrig rigtig været populær. Og nu begynder det jo at vise sig med al tydelighed her under corona, hvorfor det er, at han egentlig ikke er en folkets konge. Lad os lige høre et klip fra en af dem, der mødte op i går. Det er den 24-årige studerende Thapakorn Watnapabam. Det han siger det her, det er, at regeringen er ineffektiv, og det er diktatur, der undertrykker forfatningen, og det vil skade Thailands fremtid. Hvad er det, der får en studerende som ham til at sige det netop nu? Jeg tror, man skal se på det som en kombination af flere ting. Fordi for det første så er Thailand, som så mange andre lande, hårdt ramt af coronakrisen. Thailand er særligt hårdt ramt på grund af, at turismen er så væsentlig en indtægtskilde og beskæftiger op mod hver femte thaier indirekte eller direkte. Og derudover så er der også en anden væsentlig ting. Det er jo rent faktisk, at den nuværende regering egentlig bare er den samme det samme militærstyre, som tog magten ved et militærkup i 2014. Det vil sige, at man egentlig i praksis har levet med et militærdiktatur i de sidste næsten 7 år. Og sidst men ikke mindst, så skal man også se det her som et udtryk for, at kongen netop ikke har været til stede, hverken fysisk eller åndeligt, for det thailandske folk under den her voldsomme krise. Mm. Og er det det, som folk er så utilfredse med nu, altså med kongen? Jo, men altså, skal vi ikke bare lige kort skitsere det? Altså, manden lever i Sydtyskland. Han lever ikke i Thailand. Han tilbringer typisk bare et døgn i Thailand, når han er på besøg senest den 12. august, da han var på besøg for at fejre sin mor, der fyldte 89 år. Der tilbragte han 19 timer i alt i Thailand. I øvrigt som en af de få, der ikke bare mundbind, mens at resten af Thailands befolkning egentlig er indlagt til det. Så vi har at gøre med en konge, som jo i den grad ikke har 5 minutter til overs for sit eget folk. Mm. Så det er jo ikke underligt, at før eller siden må det her koge over. Ja. Ved vi, hvordan han forholder sig til, at det måske ikke er kogt over endnu, men at det er ved at koge? Ja, ifølge de oplysninger, jeg har og de analyser, jeg har set, så er han jo, kan man sige, en hård hund, som i virkeligheden også har instrueret regeringen i forbindelse med sit nylige besøg om at slå ned over for de her studerende, som demonstrerer i øjeblikket. Og der er altså også en del af de studerende, som er blevet hævet til side til forhør og på anden måde blevet bedt om at
at stoppe det her, ellers så vil der ske ting og sager. Så han er den, om så må sige, den hårde hund, og derfor desværre nok også skylden eller grunden til, at vi før eller siden vil se en eller anden form for blodsudgydelse på gaderne. Er det det, du tror, det ender med? Ja, fordi hvis vi ser historisk på det i Thailand, så er det desværre sådan, det er foregået både i 1973, 76 og 1992, havde man massive demonstrationer i Bangkoks gader især, som endte med, at militæret blev sat ind og skød og dræbte ganske mange unge og studerende og folk i gaderne. Med andre ord, man har ligesom en historik for det der, og alene på den baggrund må man bare tage hatten af for det kæmpe, kæmpe mod, som de unge thailandske studerende vælger at vise i øjeblikket ved at sige, vi vil have den her forandring, og vi vil have en forandring af monarkiets rolle. Og Mikkel Toft Jørgensen, lige her til slut, det er jo så, hvad der angår kongen, og det er jo meget forståeligt, det her med, at han ikke har 5 minutter til overs for sit eget folk. Men den her utilfredshed med militærdiktaturet, altså militærstyret, hvor kommer den fra? Jo, men igen, må man sige, altså, den har jo egentlig hele tiden ligget nedenunder overfladen, fordi i bund og grund, så er der rigtig mange frihedsrettigheder, som thaierne er blevet frarøvet igennem de senere år. Og det, man faktisk har gjort i særlig høj grad de senere år, det er, at man har haft sådan en overvågning over sociale medier, som man bruger til at udpege folk, som regeringen ikke synes skal have lov til at stille sig op og snakke offentligt osv. Så det er ikke på nogen måde nyt. Det, der måske er det nye, det er, at man har haft en coronakrise, som har vist uligheden i Thailand. Thailand er en af verdens mest ulige samfund, og i øvrigt er kongen en af verdens rigeste regenter. Mm. Mikkel Toft Jørgensen, tak fordi du var med os her til morgen. Ja, nu velkommen. Thailand kender og forfatter til Turen går til Thailand og medejer af rejsebureauet WeTravel.